Da jeg sådan startede som ny lærer, der lavede jeg nogle aftaler med mig selv om, hvordan jeg ville arbejde. Eller, jeg gjorde det måske ikke helt fra starten, men fandt relativt hurtigt ud af, at det var jeg nødt til, fordi den der forberedelsestid, den er et eller andet sted meget uendelig. Og især i starten, når man er uerfaren lærer, fordi man kan jo blive ved at forberede sig. Man synes aldrig, det er godt nok. Og tænk nu, hvis der er lidt ekstra tid, så må jeg hellere have noget i baghånden til at fylde ud osv. Så jeg lavede nogle aftaler med mig selv. Det ene, det var omkring, hvilke aftener om ugen vil jeg bruge på arbejde, og hvilke vil jeg holde fri. Og så overholde de aftener, altså så sige, jamen onsdag dyrker jeg noget sport, der laver jeg ikke noget som helst arbejde, men det gør jeg så måske nogle andre aftener. Og så holde det som et relativt, hvad skal man sige, som en aftale, man ikke bryder med sig selv. Så det var en ene ting, og så en anden ting, som også er en rigtig god idé, og det er selvfølgelig at også lave en aftale med sig selv om, at jeg arbejder ikke senere end kl. 10 om aftenen eller halv 11. Det er selvfølgelig ikke altid det muligt, men som sådan en overordnet regel at holde sig til, det kan både presse en til at være effektiv indtil da, kan man sige, plus at man får en ordentlig nattesøvn, og den er jo altafgørende for, at man kan fungere dagen efter, kan man sige, og at man ikke kører ned på det. Så det er også en god arbejdsaftale at gøre, at lave med sig selv. Og så selvfølgelig måske lige præcis rette arbejde i starten, når man heller ikke ved, hvor meget skal man rette, og hvor lidt skal man rette. Der er det også meget vigtigt, at man prøver at overholde den rettetid, der nu passer til det antal elevtimer, en given opgave har. Jamen, så er det stopord, og så siger man, at det skal man holde sig indenfor. Og det hjælper meget på at få struktureret tiden, og det der, så snart man får en struktur over, hvordan skal mit arbejdsliv fungere, og hvornår skal det fungere, det gør, at man langt bedre kan overskue tingene. Så det kan være en rigtig god hjælp at lave sådan nogle aftaler.